Jeg beder dig om at tage en dyb indånding. Og i den her dybe indånding, så mærk, hvad er der omkring dig? Hvordan føles det i din krop? Er du tilfreds? Er der noget, der mangler? Er der noget, du gerne vil have mere af? Mere af det her fuldstændig fantastiske, kreative, storslåede liv med alt det, det indebærer. Måske er du nysgerrig på din seksualitet, på din kreativitet, på kommunikation. Men du ved én ting. Det er, at du er klar til at tage en tantra-uddannelse. Er du nysgerrig? Så skriv efter en gratis, personlig, udviklende uddannelse, samtale. Om det her, det er noget for dig.